Må ikke de lige overlever det? Det håber jeg. Er der lyd på nu? Det var bedre det der. Yes, I kan alle sammen høre mig. Det er super dejligt. Vi har handlet om, hvad man taler til hinanden. Og nu så jeg lidt en video her med ham, Jefferson Bethke, som har lidt med det at gøre, og som taler om det her med, at det skal ikke være sådan en, det bliver ikke en logisk, det bliver ikke sådan en, det her skal du gøre for at være rigtig kristen. Men det handler om, hvad det gør ved os at tro på Jesus og følge ham. Også hvad det gør ved vores tale og den måde, vi er sammen på i vores ungdomsforening, i vores kirke, i vores familier, og når vi er derhjemme og ser fodbold, eller hvad vi altså gør sammen. Det er det, vi skal have noget om her i dag. Og jeg beder en bøn, og så læser vi dagens prædiketekst. Kære far, tak for, at vi er kommet her. Tak for, at du er her i dag og virker med dit ord. Jeg beder om, at du må tale til os nu, og at vi må høre og forstå, hvad du har at sige til os den her formiddag. Jeg beder om, at du må være med mig, når jeg skal tale nu her, om at det her, vi har sagt, det må være mennesker til gavn, og dit navn til ære. Jeg beder for hver enkelt, der sidder herinde, om at du må åbne deres ører og deres øjne, og lad dem høre, hvad du har på hjerte. Amen. Vi skal starte med at læse dagens prædiketekst. I må gerne rejse jer op, og I skal finde teksten i Galaterbrevet, kapitel 5. Den kommer op der, og jeg læser den også op herfra. Så må ikke man får fat i den på en eller anden måde i hvert fald. Galaterbrevet, kapitel 5, og så fra vers 19 til vers 26. 25 har jeg skrevet, ikke? 27. Ja. Kødets gerninger er velkendte. Utugt, urenhed, udsvævelse, afgudstyrkelse, trolddom, fjendskaber, kiv, misundelse, hissighed, selviskhed, splid, klikker, nid, drukkenskab, svir og mere af samme slags. Jeg siger jer på forhånd, som jeg før har sagt, at de, der giver sig af med dette slags, ikke skal arve Guds rige. Men åndens frugt er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Alt dette er loven ikke imod. De, som hører Kristus Jesus til, har korsfæstet kødet sammen med lidenskaberne og begæringerne. Lever vi i ånden, skal vi også vandre i ånden. Lad os ikke bilde os noget ind. Lad os ikke tirre og misunde hinanden. Amen. I må gerne sidde ned igen, hvis jeg har lyst til det. Det vi skal tale om i dag, det her med ord, hvad det betyder. Så må jeg lige brug for den der skifterting netop. Så vil du heller ikke sidde og arbejde helt så meget. Kan du tage en lille pause? Yes. Vi skal tale om det her. Jeg har tænkt, at vi skal sådan rundt om 3 dele af det her med at tale, og hvordan vi taler til hinanden. Vi skal starte med at tale om ordets kraft, hvad det kan, ordets kraft, afgørende, hvor vigtigt det er. Vi skal tale om de negative konsekvenser, der er ved at tale dårligt til hinanden, ved at tale dårligt om hinanden. Og skal vi til sidst lidt se på, hvordan vi så lader Helligånden forme os og vores fællesskaber, så vi simpelthen, blandt andet i det her område med at tale til hinanden. Det er de 3 ting. Hvad kraften er i ord, noget om det negative og det positive. Og så til sidst, så er det ungdomsgudstjenester det her, og der er det simpelthen sådan så, at vi plejer at slutte dem af med, slutte prædikenen af der med at sidde og snakke sammen i nogle grupper, og med et par spørgsmål i et par minutter. Så det kommer til sidst i dagens prædiken. Der er også frit vidnesbyrd senere, hvis man har noget, man gerne vil dele til hele forsamlingen. Yes. Men lad os gå i gang med ordets kraft. Nogen kender ham her? Det ville også være mærkeligt. Han hedder Daniel J. Mount. Han er amerikaner, teolog. Det er der eneste billede, jeg kan finde af ham på nettet. Så jeg tror ikke, han er så kendt. Men han skrev i en blog, at da han blev færdiguddannet som teolog, så var hans første jobtilbud en politiker, der skrev til ham og spurgte, om han havde lyst til at lære ham at tale kristent. Sådan så han kunne få de kristne stemmer. Det var simpelthen hans allerførste jobtilbud, nyuddannet, lige ud af studiet. Og det var simpelthen det, han blev spurgt, om han havde lyst til at gøre.
Det giver sådan en god mening, fordi der er ret mange stemmer blandt de kristne i USA, og det kan godt give mening. Men Daniel han sagde naturligvis nej, fordi det ville han simpelthen ikke. Han ville ikke hjælpe den her politiker med bare at virke kristen og se kristen ud og lyde kristen. Det ønsker han ikke at være med til. Men ord de er vigtige, og det tænker jeg, det har Daniel i hvert fald lige mindet mig om, at ord de er ret vigtige. Ord de er også ret kraftfulde. I 1. Mosebog hører vi om, hvordan jorden bliver skabt. Og noget, der sådan er lidt vildt, der står ikke noget om, at Gud han sådan gik og svedte og byggede og satte ting sammen og designede og formede. Han sagde, hvad der skulle ske, og så kom det. Han sagde, nu skal der være dyr herhjemme, så kom der dyr. Nu skal der være ting i havet, så kom der ting i havet. Så Guds ord er kraftfuldt. Guds ord er virksomt og kan på den måde skabe hele jorden. Og Guds ord er noget særligt. Jeg kan simpelthen ikke bare få vintergækker til at springe ud herover, selvom jeg bare sagde det. Det er Gud, der kan det. Gud han har noget særligt ord der, men det siger sådan noget om, at ord er ret vigtige og ret kraftfulde. Selvom jeg kan få vintergækker til at springe ud over hjørnet, så ved folk godt, så mennesker har godt vidst igennem tiden, at ord er kraftfulde. En britisk politiker hedder Pearl Strachan-Hurd. Hun har for en del år siden sagt, at man skal handle them carefully, for words have more power than atom bombs. Altså, at man skal behandle ordene forsigtigt, for ord er mere kraftfulde end atombomber. Det tror jeg, hun er ret i. Jeg tror, hun er ret i, at ord kan noget helt særligt. Ord er stærke, og de lever også videre efter os. De lever også uden os. Når man har sagt noget, så kan det her ord godt leve videre og have sin egen sådan historie. Hvis Pearl her, jeg aner ikke, hvad hun stod for. Jeg ved ikke, hvad hun har besluttet. Jeg ved ikke, hvor hun kommer fra. Jeg ved ikke, hvor gammel hun var. Jeg aner ikke noget om hende. Men alligevel så står jeg nu her og citerer hende, fordi hun sagde noget, der var stærkt, noget, der var kraftfuldt. Derfor så er ord ret vigtige, og noget, vi skal tænke os om, når vi bruger. I Ordsprogenes bog, kapitel 12, vers 18, der står sådan her: uoverlagt tale er som sværdstik, vises tunge er lægedom. Med ord så kan vi bryde hinanden ned. Vi kan også bygge hinanden op. Det er det, som verset siger, at ord de kan begge dele. Ord har kraft til at være en negativ ting, en nedbrydende ting. Det kan ødelægge os, vores venskab, vores relationer. Men det er også kraft til at bygge os op, til at læge sår, til at glæde mennesker, til at give et bedre liv. Og jeg har så prøvet at tænke på, kan jeg huske noget, hvordan det her, hvor jeg har oplevet det her. Og det kom ret tydeligt for 15 år siden, der gik jeg på efterskole. Og det var på efterskolen, der skulle man have musical en gang om året. Og det var, alle havde en eller anden opgave i det. Jeg synes, det var meget sjovt at få en eller anden rolle. Det var sikkert meget grineren. Nogle af jer har hørt mig synge, ved, det er ikke super godt. Men altså, jeg tænkte, det var heller ikke frygteligt. Jeg kunne nok godt ligesom snige med og få en eller anden 3 replikker over hjørnet, et eller andet sjovt. Så det gjorde jeg. Og det gik sådan egentlig okay. Jeg hyggede mig med det, jeg fik en lille rolle. Og en audition der, efterfølgende har det faktisk været en ret dårlig oplevelse for mig. Og det har noget at gøre med nogle af de ord, der blev sagt. Jeg havde en musiklærer, som jeg ved ikke hvorfor, de kom til at give mig en rolle, eller en rolle, hvor jeg også skulle være med til at synge en sang. Og jeg sagde jo til dem, at det synes jeg var en dårlig idé. Men de sagde, det kan du sagtens. Så tænkte jeg, jamen, altså, hvis jeg kan det, så må jeg jo ligesom tro på de lærere, der ved noget om musik. Men da jeg så kom i gang med at øve, så fandt jeg nok ud af, at jeg havde nok egentlig ret. Det kunne jeg ikke rigtigt. Og der opdagede min sanglærer også, og hun sagde så til mig, at jeg kunne ikke synge. Og hun har helt sikkert haft ret. Der var jeg 16, og stemmen gik i overgang, og jeg har aldrig fået sangtræning. Det er jo ikke sådan den bedste kombi. Men det, at hun sagde det gør helt vildt ondt. Og det har jeg faktisk gjort ondt lige siden. Og det har udfordret mig. Det var simpelthen som en sværstik, det blev sagt til mig, at jeg ikke kunne synge. Og heldigvis så fik jeg ikke de 2 rollen fra mig og gav mig en anden rolle, hvor jeg bare skulle sige 2 ord. Det var rigtig fint. Men det her med, de ord, hun sagde til mig der, gjorde faktisk, at jeg ikke sunget særlig meget i min gymnasietid, eller i årene efter, for jeg synes ikke, det var særlig fedt, når jeg nu vidste, at jeg var dårlig til det. Omvendt,
Så min efterskolelærer, eller min volleylærer, han troede, jeg var god til volley. Det troede jeg ikke, jeg var. Men der havde han faktisk ret, og han fortalte mig, at det kunne jeg godt spille, da han lærte mig at spille volley. Og det har jeg gjort lige siden. Jeg tænker også, at I kan nok også huske nogle beretninger fra jer, det var ikke huske nogen, der har sagt et eller andet, der på en måde har styrket jer og tænkt, fedt, det kan jeg godt det her. Eller også har jeg tænkt, jeg behøver ikke lige prøve at lave lasagne igen. Eller hvad det ellers kunne være, man kunne blive påvirket af. Ord, de har ret meget magt. Ham her, jeg tror, der er flere af jer, der kender. Albus Dumbledore fra Harry Potter. Der er en scene til sidst i film, i Harry Potter 7, del 2, hvor han taler med Harry, og så siger han sådan her, I have always prized myself on the ability to turn a phrase. Words are, in my so humble opinion, inexhaustible source of magic, capable of both inflicting injuries and remedying. Altså, han siger, jeg har altid været stolt af min evne til at sige nogle velvalgte ord. Sige en skarp sætning. Ord er efter min mening en uudtømmelig kilde af magi. I stand til både at påføre smerte og reparere ting. Det lyder meget som prædikernes bog om urlagt tale som sværstik, vores tunge, vises tunge er lægedom. Ord, de er vigtige. Ord, de er kraftfulde. Ord, de er afgørende. De skaber noget i os. De har en magt i sig over vores relationer og ind i vores venskaber. Og det har også betydning ind i vores Guds relation. Læsningsteksten, som Laura hun læste fra Lukas, den slutter af med, hvad hjertet er fyldt af, løber munden over med. Og Jakob, så vi går videre der. Og Jakob, Jakobs brev, det er jo et af de ret krasse breve i Bibelen. Han er ikke så god til det der med at skrive ting mellem linjerne. Han skriver bare på linjerne i stedet for. Og er ret klokkeklar om hvordan det skal se ud, og hvordan det er, og hvad der er vigtigt. Og han siger sådan her, at den, der mener at dyrke Gud, men ikke tøjler sin tunge, fører sig selv bag lyset. Hans gudstyrkelse er intet værd. Det er lidt som ham der Betke, han sagde i den video, vi så tidligere. At det er ikke noget, vi siger en ting og gør noget andet. Det er ikke noget, at man siger, at man er kristen, og så bare lader sin tunge, ikke styre sin tunge. Fordi så ødelægger man en masse ting. Det kan man i hvert fald komme til. Det er sådan den der måde, Bibelen ser på ord, at ord, de er vigtige, de er afgørende, de er kraftfulde, de kan ødelægge, de kan reparere. Nu prøver jeg starte på at se lidt på, hvordan det er, de kan ødelægge, hvad de kan gøre ved os. Bibelen starter med at Gud han skaber jorden, paradiset, Edens have, alt er godt. Det er ligesom det skal være. Og ret hurtigt, så går det galt. Og så kan man sige, startede med Adam, med Eva, hun spiste af frugten her. Adam og Eva, de spiste af frugten. Nej, det starter faktisk før det. Fordi før, at Adam og Eva tager af frugten, så er der et kommunikationsbrist. Der er simpelthen noget her, der er noget, der afslører, at det ikke er, som det skal være. Gud han har sat Adam og Eva i paradiset og sagt, at I må spise alle træerne i haven, og I skal bare have det godt her. Men der er lige det her ene træ, træet det kundskab om godt og ondt, det må I ikke spise af. Så skal I dø. Det har han sagt. Og det er jo sådan, det er jo nogle regler, han laver. Og så kommer djævlen i form af en slange og taler til Eva. Udfordrer hende og spørger, kan det virkelig passe? Kan det virkelig passe det her? At de ikke må spise af træerne i haven. Og Eva hun siger selvfølgelig, nej det er ikke rigtigt, altså sådan, trods alt, vi må gerne spise nogle af træerne i haven. Men så overdriver hun og siger, Gud har sagt, at vi ikke må spise eller røre ved det, for så skal vi dø. Vi ved ikke, hvorfor hun overdriver. Hvorfor det er, at hun ligesom tilføjer det her, eller røre ved det. Men hun går i hvert fald videre og bredere end det, Gud han har sagt. Gud har sagt, jeg må ikke spise af det. Sådan det. Eva vælger at tilføje det her, men ikke røre ved det. Og så går det galt derfra. Djævlen han ødelægger paradiset ved at narre Adam og Eva her til at spise frugten i træet.
det kan være, at vi smider ud af paradiset, og alt det, vi kender til af dårligdom med brudte relationer og ødelagte knæ og utætte tag, tagrygge, hvad vi ellers kan møde, og ting, der, når det regner ned i kollektive uger og alt muligt andet. Alt, hvad vi tænker på, der kan være dårligt i vores tid, det kommer tilbage fra den her ene kommunikation, der endte ud med, at Adam og Eva, de spiste af det her træ. Djævlen, han prøver at ødelægge verden, han prøver at ødelægge os, og han prøver at gøre det med vores ord. Der er, i Matthæus kapitel 4, I behøver ikke at slå op, der læser vi om, at Jesus han er ude i ørkenen. Han er gået ud for at komme tæt på Gud, og er derude i 40 dage. Han faster, han beder til Gud, og så på dag 40, så kommer djævlen og snakker med Jesus. Og det første, han siger, det er jo, Jesus han har været uden mad i 40 dage, så er man sulten. Djævlen starter selvfølgelig med at sige, du kan da bare sige til stenene derovre, at de skal blive til brød. Lad dem blive til brød, og så kan du have det godt. For djævlen ved godt, at når Jesus siger noget, så virker det, så sker der noget. Så han udfordrer Jesus til at bruge sin mund til at tale, og til at gøre, hvad djævlen han siger. Jesus han siger nej, og der kommer en ny fristelse, og den sidste fristelse, det djævlen han gør, det er, at han beder Jesus om at tilbede ham, om at prise djævlen, og lægge sig fødderne af ham, og så vil djævlen give ham hele jorden. Djævlen prøver at narre Jesus til at melde sig under hans faner med hans ord, og med det han gør der. Det er simpelthen hans ord, han prøver at udfordre ham på. Det er også sult og andre ting. Det var faktisk, at hvis Jesus havde gjort, som djævlen sagde, hvis han havde sagt til de her sten, at de skulle blive til brød, eller hvis han havde sagt til djævlen, at du er konge, jeg vil gerne have hele jorden, så var Guds frelsesplan faldet fra hinanden. Så havde der ikke været noget håb om en himmel. Så havde det været i stykker. Så havde der ikke været nogen, der var død på korset for vores synd. Så det er faktisk virkelig afgørende, at Jesus han tøjler sin tunge, og ikke gør, som djævlen han siger. Men det siger noget. Det fortæller mig for noget om, hvad djævelens taktik kan være. At han bruger ord som en del af hans måde at prøve at ødelægge Guds skaberværk på. Brugte mod Adam og Eva, det virkede. Han prøvede at bruge det mod Jesus, det virkede heldigvis ikke. Men han prøver også at bruge det mod os. Ordsprogenes bog, kapitel 11, vers 9, siger sådan her: med munden ødelægger den gudløse sin næste, men ved de retfærdiges kundskab udfrides man. Og så siger han, besindige ord er livets træ, falske ord bringer fortvivlelse. Der er ikke noget, djævlen hellere vil, end at se verden brænde, end at se relationer gå i stykker, mennesker lide, mennesker tale ondt til hinanden, gøre ondt ved hinanden. Det er simpelthen noget af det mest effektive for ham, det er at få folk til at tale ondt mod hinanden, bagtale, tale hårdt. Og det virker. Det ødelægger relationer. Det ødelægger den måde, vi er sammen på. Yes. For et par år siden, der var jeg lige ved at miste en god ven. Vi var på, vi var sammen ret ofte, og på det tidspunkt så mødte han på en gang et sted, og kastede sådan en henkastbemærkning, siger et eller andet i sjov, som bare overhovedet ikke passer. Men som var forholdsvis sådan ondt sagt. I et eller andet misforstået forsøg på at være humoristisk. Jeg ved ikke, om nogen af jer har nogensinde prøvet at gøre det, prøve at sige et eller andet, der skulle have været sjovt, men som bare viste sig overhovedet ikke at være særlig sjovt. Det kan man til at gøre her, og han blev jo rigtig ked af det. Det viste han ikke lige med det samme, fordi han var ikke sådan en, der lige viste så meget. Men det gjorde noget ved vores relation. Det gjorde noget, det tog noget tid. 2 år efter, så kom han til mig og fortalte mig om den her oplevelse, og sagde, hvad jeg gjorde ved ham, og jeg havde sagt, kom med den her malplacerede, ment i sjov kommentar. Og vi fik talt ud om det, og det reddede vores relation, at vi fik talt ud om det. Men ordene der, sådan et enkelt sætning, der er lige på en gang, var lige ved at ødelægge en god relation. Det kan også være, at I kender det samme, at I har oplevet at komme til lige at sige
lige kommer til at sige et eller andet. Man kommer til at sige noget, man prøver lige at fange ordet lige inden, at det sådan helt når frem. Men så er det for sent. Når det først er ude, så er det ude. Og så ødelægger det. Så bliver en kommentar, der skulle have været sjov, sårende. Måske skulle det have været, bare været en ligegyldig kommentar, men så ender det faktisk med at blive et sværstik i den her relation, i den her menighed, i den her fodboldklub, der ellers skulle være i klassen. I kender bedst jeres hverdag. Hvad gør man så, når man skal have gjort det godt igen, det her? Vi lever i en verden, hvor alt ikke er godt. Derfor nogle gange kommer vi til at såre folk. Nogle gange kommer vi til at sige noget forkert. Nogle gange siger vi noget dumt. Og jeg tror ikke noget at gøre andet end at sige undskyld. Og være ked af det, trække det tilbage. Og prøve at lappe den her relation. Det tager energi, det tager tid, fordi ting går i stykker. Det kan godt være, at man kan lappe det, men det er lidt svært at lappe. Så vi siger undskyld, vi prøver at lære af det, og prøver ikke at gentage det. Og så kan man gøre, som min ven gjorde, hvis man bliver såret af noget, få det sagt til vedkommende, tale ud om det, sige, hey, det synes jeg faktisk ikke er særligt. Det var virkelig hårdt, fordi jeg havde det her i min bagage, eller det var det her, det jeg gjorde, den her bemærkning ikke var sjov. Tal om det. Det kan virkelig redde meget. Og nu kommer vi hen til det, jeg ligesom er emnet, hvordan skal kristne tale til hinanden? Og jeg tror, jeg er gået rundt nok om den varme grød nu, til ligesom hellere må til at komme lidt til kernen. Lad Helligånden farve dine ord, har jeg kaldt det. I dagens prædiketekst der er det sidste halvdel af det. Første halvdel var det her med kødets frugt. Det er syndens frugt, det er alt det, der er skidt og dårligt. Det er det, der ødelægger. Det er det, der vi har hørt om her med ord, der ødelægger og bryder ned. Og der kommer anden del af det. Det handler så om åndens frugt. Så åndens frugter er kærlighed og glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Det er det, der er åndens frugt. Og det er også det, der er den måde, kristne skal tale på. At vi bliver opfordret til at lade Helligånden farve vores ord. Til at lade det, vi hører om hos Jesus, det vi møder hos Jesus, lad ham farve det. Både den måde, vi lever på, den måde, vi er på, og den måde, vi taler på til hinanden. Vi må gøre det med kærlighed, med mildhed, med venlighed, med tålmodighed, selvbeherskelse og med godhed. De her frugter, det er jo det, der kommer, når man tror på Jesus. Der taler Bibelen om, at så kommer Helligånden, han former dig, han gør noget ved dig. Når man tror på Jesus, så får man en, der følger med rundt i livet, og former en, og påvirker en. Ændrer ens tanker, ens prioriteter, ens handlinger, og også ens tale. Det er ikke sådan, at det sker over en nat, at hvis du har været sådan her, så når du bliver kristen, så i morgen så er du sådan her. Det tager tid at forme og ændre ting, men det sker over tid, og når vi bruger tid sammen med Jesus, når vi er sammen med ham, så bliver vi formet, vi bliver forandret. Lidt som man gør i hvert fællesskab, at vi former hinanden, vi drejer på hinanden, vi former hinanden, vi gør hinanden gode, og vi ændrer hinanden på det. Lige nu kører der håndbold-VM i tv'et, og der har man talt om, at de gerne må lave sådan et, de er der ikke lige ved det, så de gerne må lave et generationsskift, hvor der er sådan en flok gamle nisser på 35, der er i hammergod form. Og så er der en masse unge gutter på 21, 22, 23, som så prøver at komme ind på landsholdet også, som har sådan ligesom, der er jo ikke så mange 30-årige, der var så gode, men der er ligesom 2 aldersgrupper der. Og de taler ret meget om lige nu, at det, der gør, at Danmarks landshold måske kan vinde det 3. VM i træk nu, det er faktisk, at de her gamle nisser, de har været ret gode til at forme de unge. De har været ret gode til at lære dem, til at hjælpe dem, og til at vise dem, hvordan man er på et hold sammen, hvordan man spiller håndbold på danske landshold, og hvordan de gør hinanden gode. Og de unge er omvendt ret gode til at lytte til det her, til at lade sig blive formet af det, og til at høre på de ældre her. Mikkel Hansen og Anders Lindenberg vel af folk, der er oppe i årene. Det er det, der sker, når vi er sammen med Jesus. Vi bliver formet, vi bliver ændret, vi bliver drejet, og vi bliver til noget.
til noget andet. Gerne sådan, så vores tale skulle indeholde færre sværstik, så den skulle ødelægge mindre. Så i stedet for at bryde folk ned og ødelægge relationer, så bygger den folk op, så skaber den glæde. Opmuntrer vi hinanden, vi indgyder optimisme, vi støtter hinanden, bakker hinanden op i det, vi gør, og prøver at hjælpe hinanden i livet. Så det bliver dejligt at være sammen, og så det bliver et kærligt fællesskab. Et fællesskab, der er fyldt af kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, mildhed, alt det andet, der stod i åndens frugter. For der sker noget med os, når vi viser kærlighed til hinanden i et fællesskab. Og nu har jeg en lille video, Mark. En gut, der hedder Simon Sinek. Han er ikke kristen, men derudover så siger han siger nogle kloge ting. Så lad os prøve at høre. Lige en 2 minutters video om, den hedder The Power of Kindness. Og ja, han er amerikaner, så vi skal høre om The Power of Kindness, som egentlig bare er venlighedens magt. Lad os se om... Yes, der kommer den. Of generosity is how simple it is to make people feel good. I was walking down the streets of New York City, and a guy walking in front of me, his backpack opened and a bunch of paper fell out on the street. I didn't think much of it. I bent down, I gathered up the papers, handed them back to him, and pointed out that his bag had opened. Now, in our bodies, there's a chemical called oxytocin. Oxytocin is responsible for all the warm and fuzzies, unicorns and rainbows. It's responsible for all the warm feelings and connectedness we have with each other. Friendship, love. Huge amounts of oxytocin surge through a woman's body as she gives birth. This is what is responsible for the mother-child bond. Oxytocin binds human beings. There are many ways to get oxytocin. One of them is acts of kindness and acts of generosity. It feels good when we do something nice for someone. It feels good when someone does something nice for us. On this particular day, I did something for someone with no expectation of anything in return. I got a little surge of oxytocin. I felt good. He turned to me and he said, "Thank you. It feels nice when someone does something for us with no expectation of anything in return." He felt good. I walked to the end of the street. I'm waiting to cross the street. And a total stranger who happened to be standing next to me said, "I saw what you did back there. That was really cool." As it turns out, witnessing an act of generosity releases oxytocin, and he felt good. And the best part about oxytocin is the more oxytocin we have in our bodies, the more generous we become. It is Mother Nature's way of trying desperately to get us to look after each other. I can guarantee you that that man who witnessed what I did something nice for somebody that day simply because he saw someone do something nice for somebody that day. So what if we commit to do something nice for someone with no expectation of anything in return? Imagine what happens at work. Imagine what happens at home. Imagine what happens with our friends. But it must be genuine. Rejs med på eventyr. Oplev Danmark med det. Udover at han tror, at det er både naturen, der har fikset det her, så er der også skarpt set, at det gør noget ved vores fællesskab, det gør noget ved vores relationer, når vi gør godt ved hinanden. Det er godt, Carsten, når du lige kan lytte, når jeg glemmer at tænde. Det gør noget ved vores relationer, det gør noget ved vores måde at være på, det gør noget ved vores fællesskaber, når vi gør godt ved hinanden. Både når vi gør godt, men også når vi taler pænt til hinanden, når vi bygger hinanden op, når vi er positive over for hinanden. Det gør noget ved os. Og det giver nogen lyst til både at være med i fællesskabet, men også giver nogen lyst til at tale godt, når de kommer hjem, eller når de kommer ud på gaden, eller når de tager på arbejde. Så der er sådan en selvforstærkende effekt, det her med, at tale venligt, at vise kærlighed i handlinger og i ord til hinanden. Hvordan lærer man så det? Hvordan lærer man det her med at tale godt? Det
det ord er, Paulus, han skriver ikke bare, hvad åndens frugter er. Han skriver også, hvordan vi får del i dem. I vers 25, der i prædiketeksten, der siger han, lever vi i ånden, skal vi også vandre i ånden. Det handler simpelthen om at leve i ånden. Det handler om at leve med Jesus. Om at være sammen med ham, bruge tid med ham. Det kan man gøre i bøn. Man kan gøre det ved at komme til gudstjeneste, ungdomsmøde. Man kan gøre det ved at læse i Bibelen, høre lovsange. Jeg ved ikke, hvordan I kommunikerer med Gud. Så jeg har set mange gode muligheder. Det kan også være ved at gå en tur, det er også nogen, der gør. Men ved at bruge tid med Gud, ved at vandre i ånden, så bliver vi formet, vi bliver ændret, og vi bliver formet, som Gud vil have os. Så skal vi håbe, at sker det samme, som sker på landsholdet, at så bliver man formet af ham. Man bliver anderledes, man passer ind, man taler som Gud, han vil gøre det. Mere og mere i hvert fald. Vi når ikke helt i mål, men det er sådan med Gud, at når vi søger ham, så vil han forme dig, kommer vi til at ligne Jesus mere og mere. Vi vil nærmere os slutningen her, og vi slutter nu, hvor vi skal tilbage til Simon ikke der. Yes. Vi skal tilbage, det skal vi ikke. Vi tager ham her igen nu. Kan I godt huske ham her, Daniel? Der. Daniel J. Mount. For selv hvis han nu havde taget det her job, han fik tilbudt, om at være spindoktor og politiker og lære ham at tale kristent. Det kan godt være, at det havde givet nogle stemmer, det er muligt. Men det havde ikke virket i forhold til at komme tættere på Gud, i forhold til at komme og blive frelst. Og det er ikke virkelig et langt løb. Jeg er ret sikker på, at folk de har fundet ud af det undervejs, at han ikke mente det, han sagde. Bare fordi han talte kristen, så var han ikke en kristen. Det vi siger, skal svare til det vi gør. Det skal være overensstemmelse med det vi siger, det vi gør. Det var også det, som Betke der i videoen, før prædiken han talte om. At man ikke skulle hænge sammen de ting, der blev sagt, og de ting, der blev praktiseret. Hvis jeg nu siger til alle jer unge, jeg kan selvfølgelig godt lide jer, jeg synes, at I er så rare at være sammen med. Det har jeg sagt til jer nogle gange. Hvis det så blev fuldt op af, hver eneste gang I inviterede mig til at komme og tale, hver eneste gang I inviterede mig til at gøre et eller andet, eller spurgte om I kunne låne mit vildmarksbad, eller hvad jeg ellers skulle have lyst til at låne, og jeg så var hver eneste gang sagde nej, så tror jeg undervejs, det er ikke lige første gang, det kan godt være, at jeg gerne må sige nej et par gange, men så vil jeg begynde at tænke, passer det Andersen siger? Kan han virkelig godt lide os? Synes faktisk, at vi er rare at være sammen med. Det tænker jeg, at det vil komme til at tænke det undervejs. Vores tale er nødt til at hænge sammen med vores handlinger. Og vores handlinger og vores tale, det udspringer af, at vi kender Jesus. At vi lever med ham, lever i ånden. Det gør noget ved os, den måde vi er på. Det er åndens frugter, som former os, forandrer os. Og så på grund af Jesus, så bliver vi anderledes. På grund af Jesus, så taler vi anderledes. Så bygger vi hinanden op, i stedet for at prøve at bygge hinanden ned. Jeg har bare lyst til at sige, at hvis du synes, at det kan være svært at lade bandeordene ligge, at det kan være svært ikke at lave de her trælse kommentarer, jokes, der nedbryder andre lidt, eller meget. Så synes det kan være svært at ligesom kæmpe imod det her, og ofte får den oplevelse af, at man siger noget, og man prøver lige at fange det, inden det kommer rigtig ud. Så fat mod. Kæmpe videre. Jesus han er i gang med at arbejde med dig. Okay, Jesus, når du lever med Jesus, så arbejder han med dig. Det tager tid. Så kæmp videre. Kæmp for at komme tættere på Jesus. Lad ham forme dig. Brug tid med ham. Og når det ikke går, når vi kommer til at bagtale alligevel, når vi kommer til at sige bandeord, når vi kommer til at komme med en upassende joke, der ikke lige falder i god jord, så beder om tilgivelse. Både hos dem, vi kommer til at gøre det overfor, men også hos Gud. Og så kom tilbage og lev med Jesus. Det gode er, at Jesus han er også død for det, vi siger forkert. Der er ikke noget krav om, at vi skal gøre det på en særlig måde. Men vi vil opfordre til at leve med Gud. Leve i ånden. Og også lade det påvirke den måde, vi taler på. Sådan så det hjertet er fyldt med, det flyder munden også over med. Lad os bede sammen. Kære far,
Jeg beder om, at du må komme ind i hver vores liv og forme os, så vi ligner dig mere og mere. At du må forme vores tale, så vi viser hinanden kærlighed i det, vi siger, så vi gør hinanden bedre, gør hinanden gode, hjælper, styrker og glæder hinanden. Amen. Nu bliver det sådan, så at der er nogle grupper. Vi skal frem til refleksionsspørgsmålene. De kommer der. Der er 3 spørgsmål, og det er okay, hvis man ikke kan være med i nogle grupper, kan man bare sidde alene og bare lige sidde og tage den med ro og tænke. Det er også helt okay. Men ellers så foreslår vi, at I sidder sammen sådan en 3-4 stykker derovre. Ja, 3-4 stykker, som lige passer, og taler lige om de her 3 spørgsmål i et par minutter. Og så stopper jeg på et tidspunkt, og så synger vi nogle sange. Okay? Så I må gerne vende jer om og tale til hinanden sådan 3-4 stykker i et par minutter.